Jeg har valgt at gå på NGHF, da jeg følte, at jeg skulle have en plan B. Jeg gik på Tech College før, og jeg følte, det var vigtigt for mig, at jeg skulle have en gymnasial uddannelse. Så jeg valgte at tage et HF, så jeg kunne blive hurtigt færdig med det. Til at starte med var jeg meget i tvivl om, hvilken fagpakke jeg skulle vælge. Men jeg snakkede med en masse elever om, hvilken forskellige fagpakker der var. Så jeg valgte HF Økonomi med matematik på B og erhvervsøkonomi. Fællesskabet på NGHF er super godt. Folk er virkelig søde. Efter de første dage, hvor man er lidt generet, så kommer man hurtigt i snak med folk. Det gør det noget sjovere at komme i skole.